Hej Jonas. Hej. Hvad laver du? Nå, men vi er jo lige ved at montere de der hytter, vi lige har købt. Frit nye hytter. Prøv at se om der er noget smart i de her hytter. Det jeg egentlig lige skulle til at sætte fast, det var jo, at det er jo flytbare hytter, vi har købt. Altså de så jo, da de kom med kran her, og de kan kranes væk igen. Så det er simpelthen så smart. Så der er simpelthen monteret en stor toiletspand under toilettet. Så når vi nu flytter hytterne, så kan toilettet bruges uanset hvor vi placerer dem. Vi har deluxe pladser til dem med rosévin og rødvin og så videre i hanerne. Der kan blive installeret fjernvarme på de der deluxe pladser. Det smarte er jo bare, at man, som vi kan se, så er de bare monteret på sådan nogle pløkker ned i jorden, som bare lige med en enkelt skrue eller 4 sidder fast. Så det er nemt bare at flytte dem igen. Der kommer simpelthen bare en lastbil og tager dem og flytter dem. Og det mest smarte, eller måske det skelsættende, det nyeste, det er jo, at vi kan sætte dem på en båd. Altså vi har simpelthen en platform nede på Ribe Å hernede, som vi prøvede at montere i går, når vi tog en billede af. Det kan I se her. Jeg har lige printet den. Det er simpelthen, det bliver skide godt. Så det bliver sådan lidt ligesom en jolle ud af, man kan se solnedgangen ud mod vest, ud mod Kammerslusen. Når man så kommer ud forbi Kammerslusen og drejer til venstre, så kommer Mandø lige rundt om hjørnet ud. Og der kan man så smide anker og så opleve Dark Sky. Det er jo det nye sort. En ting vi lige går og ruder med, det er at vi kan simpelthen lige prøve at se herovre. Ja, vi er lidt presset på plads ud af Ribe Å, men det skal nok lykkes. Men vi laver simpelthen en sidevogn, hvor der så er spagbad ude på. Som sidevognen lige skal monteres bagpå, så det bliver som en anhængeragtigt noget, for at vi kommer ud af Ribe Å, og så kan man så sidde i den og opleve Dark Sky. Ja, det bliver godt nok en fed oplevelse, hva'? Det bliver super godt. Ja.